Som designer er jeg meget alsidig, i og med at jeg både har en bachelor i fashion og en master i industriel design. Som person og som designer er jeg meget energisk og meget positiv. Og jeg kan sindssygt godt lide at lære nogle nye ting, og jeg kan sindssygt godt lide at springe ud, hvor det bliver lidt farligt, prøve nye grænser af. Når jeg arbejder, bruger jeg meget skitsering, blandet med at lave modeller, så man hele tiden bevæger sig fra det ene til det andet. Jeg er god til at tegne, og jeg er god til at lave prototyper. Jeg er god til at arbejde med mine hænder og lave koncepter, og så er jeg god til at prøve materialer af, udfordre materialer. Og jeg synes, det er en stor gave at få lov til at arbejde med et materiale, og så se, hvad materialet kan gøre selv. Det, jeg synes er virkelig vigtigt som designer, det er at lave produkter, som skaber ny mening, og som udfordrer den verden, vi lever i.